Oh boy, der kom det nyt game ud i Roblox. Det er simpelthen noget, der hedder Desert Treasure Quest. Jeg har været lidt inde og læse omkring det her. Jeg har været lidt inde og læse. Jeg har ikke været inde i spillet nu, men jeg har været inde og læse. Og det er lidt noget med, at det ligesom... man skal nakke en masse monstre, ikke også? Det glæder mig rigtig, rigtig meget til at prøve. Jeg ved ikke rigtig, om det er nyt eller hvad det er, fordi det har fået sådan en Desert-opdatering. Jeg så dog, at det var sådan, at det udkom, eller så var forsiden her den anden dag. Det kan godt være, at det der Desert-update, det kom siden da, men det skal nok blive spændende, så lad os da bare hoppe ind i det. Og vi starter det hele ud med, at vi ligesom kan se, at der er en troldmand, der meget gerne vil snakke med os. Han siger, halløjse, det ser ud som om nu er ny her. Vil du gerne starte med en tutorial? Skal vi tage tutorialen? Skal vi ikke tage tutorialen? Jeg tænker, nej. Vi er simpelthen professionelle. Vi tager ikke tutorialen. Vi ved, hvad vi laver. Okay. Hvad er det, man skal? Øj, så jeg kan se allerede nu, at man skal bruge musen. Aha, og man skal slå med venstreklik. Nemt. Ah, det minder en lille smule om Dungeon Quest. Kan I se det, gutter? Det minder en lille smule om. Der er noget, der er selling area, der er en shop. Der kan man købe ting. Ej, hvor nice. Øj, så ved jeg ikke rigtigt. Øj, så man købe ting. Okay. Det koster så mange monetas. Det har jeg ikke rigtig lige råd til. Så complete your first dungeon. Ved hvad? Play. Join Aurelie. Ja, join Aurelie. Hun er helt sikkert god til det her. Så er der også effekter herover. Aha. Oh boy. Så bliver vi bare direkte smidt ind i det. Halløj, som dig, Aurela. Er det Aurela? Det tror jeg, Aurela. Du. Eller Aurelie. Aurelie. Ja, Aurelie. Du går lige den mic også, mate. Det er godt, mate. Så vi skal complete vores første dungeon. Det gør vi nu her. Og vi har en ability. Level up. Fik jeg lige level up. Det tror jeg ikke, der er medkit. Kan jeg tage medkittet? Det kan jeg ikke. Men vi er allerede level 2. Vi har ikke gjort noget nu. Kan I se det for jer, gutter? Nej. Hold op med at slå om den sten, mand. Går det væk med dig? Sådan. Så man kan ligesom... man skal ligesom ramme monsteren, før jeg gør skade, ikke også? Det giver også lidt mening, ikke også? Det giver en lille smule mening. Kom der, mester. Kom der. Snak det gorilla, mand. vi kan tage noget liv. Det har vi ikke rigtig brug for. Der er flodheste. Hallo, mate. Ja, okay. Jamen, det er bare i orden, mate. Så indtil videre, så går det meget godt. Det er ikke rigtigt, fordi vi sådan... hvad er det her? Det er potions. Og der er en, vi har en inventory space her med, ikke? Potion. Man kan ligesom vælge at aktivere potions her. Så er der gold XP. I en team kan få dobbelt XP. I guld kan få dobbelt A. Jeg tænker på et tidspunkt, så skal vi måske have gjort så... Vi har nakket dem. Så på et tidspunkt, så tænker jeg lidt, vi måske skal have købt nogle potions. Så lad os prøve at bruge vores ability. F. Ja, tak, mand. Der er en skattekist. Og der er masser af monet at sige, mand. Ja, tak, mand. Ja, går vi lige der og nakke dem der? Bare lige nakke dem alle sammen. Bare nakke alle gorillaer. Jeg kan godt lide de her bananer, mand. Elsker det. Så vi er allerede vores første dungeon, og vi er level 4. Det betyder, at ham der, han har måske kun klaret en dungeon. Jeg vil ikke dø. Ham der, han har måske kun klaret en enkelt dungeon eller to. Det er ret vildt at tænke på, at man kommer level 9 så hurtigt. Hallo? Du kan ikke bare lade mig være, mand. Så vi klarer det. Nemt, mand. Og masser af moneter også. Nice. Skal man selv samle dem op, eller? Det tror jeg ikke. Nej, man skal ikke selv samle op, så moneterne, de bliver selv samlet op. Nice nok. Så skal vi have dig i de her hule med en mand. Så kom, så vis, hvad I kan, mand. Det er tempel. Kan I se det? Og deroppe, der må sådan tempellederne være, eller hvad man siger. Ja, noget af den stil. Dø med dig, mand. Din flodhest. Sådan. Bum. Nemt. Og prøv lige at se ham, mand. Eller hende. Hende. Prøv at se den der, mand. Det er en Star Guardian. Wow. Dø med dig, mand. Dø. Nej, hold op med at slå mig. Sådan. Nemt. Jeg ved. Det kan være, der er en dør, der er ikke imellem. Så vi er ikke engang færdige nu. Der er simpelthen en dør, der er imellem. Det var sagtens klar. Nemt. YOLO. Woo. Bare nak dem, mand. Bare smuk af dem alle sammen. Ja, tak, mand. Sådan der. Bum, mand. Vi har allerede 137, ikke også?
147 guld har vi allerede, mand. Jeg ved ikke, hvor lang så en dungeon er. Og der er også en herovre, en Reaper. Ved du hvad, dø med dig, Reaper. Nej. Okay, så vi blev lige hed ind i et sort hul der. Og ham der, han er helt over. Ham der er det. Ved jeg, vi tager lige kisten. Kan vi ikke gøre det? Kan vi ikke lige sådan, ups. Jo, vi kan, mand. Nej, jeg går gorilla efter mig, mand. Slap af. Dø med. Sådan der. Nem. Ja, aha. Sådan der, dungeon klar, mand. Woo. Åh, nej. Det er gorillakongen. Eller, det er King Kong, mand. Åh, nej. Wow. Nej. Så han kaster et eller andet efter os. Det kan være brandvarme bananer. Hvem ved? Åh, nej. Hallo, Mick. Kan du ikke lige lade være med det der? Det er lidt vildt. Nej, lad være. Lad så være. Sådan. Da. Woo. Vi klarede det. Nu vil jeg gerne have min skatte. Jeg vil gerne have alle mine skatte, sagt. Mhm, sådan. Alle. Okay. Oj, vi går ud herover. Ja, lad os da 100 p gøre det, mand. Så vi fik klaret vores allerførste dungeon. Og vi har fået noget loot her. En skorpionhelm med en wooden wand. Så lad os se her. Okay, jeg har kigget lidt på det. Og den her wooden wand, den giver altså kun en magi. Og denne her, sådan, hvad skal man sige, wooden sword, den giver en i strength. Så ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror, vi tager wooden sword tilbage. Og så... Prøv lige at se på, mand. Jeg ser da mega godt ud. Eller noget, ikke også? Så ved jeg ikke rigtigt, hvad er det der? Det her, det er Game Passes. Aha, hvad er det der Infinity Gauntlet? Ekstra item drop. Nej, det er ikke rigtigt. Jeg har ikke brug for ekstra item drop. Slet ikke for det der, man. Holy moly. Okay, så lad os kigge på det. Vi kan jo egentlig gå hen i shoppen. Der er en hatchet i level 5. Hvad? Vi er level 6 nu. Så vi kunne så rent købe en hat. Slap af. Det kan vi så ikke, fordi det er monster dyrt, man. Hvad skal der ske, hvor det er dyrt? Hvorfor skal det være så dyrt, man? Og så er der en leaf ground. Så vi får ikke rigtig købt noget, fordi det er overdyrt. Men derfor så har vi jo stadig nogle quests. Vi skal nemlig sælge 4... man kan sælge items. Så sælge herover. Ja. Det kunne være, at vi fik monetas. Ja, okay, det gør vi ikke. Det er no-go på monetas. Det får vi i hvert fald ikke monetas af det der. Så det var det. Når du sælger 4 items, find det hidden lava blade in the town. Så vi skal have fundet et lava blade. Lad os lige se, om vi kan finde det. Jeg har ikke rigtig kunne finde det der hidden blade der. Og jeg har været lidt rundt omkring. Jeg har været herover, jeg har været herhenne. Og jeg synes ikke rigtig, jeg kan finde det. Men jeg så, der var noget daily reward her, som jeg tænker, vi skal prøve at gå hen på. Jeg ved ikke rigtig, om vi allerede kan tage det fra dag i dag, men vi kan i hvert fald prøve. Så lad os se daily reward. Nivlu. Wand of power. Ja tak, man. Prøv lige at se, hvad vi fik, man. Wand of power. Nej, level 10. Men prøv lige at se, den giver 26 magic, man. Så lad os prøve at tage en ny. Den der kan vi ikke tage nu, det er først level 10. Vi tager den på medium, man. Og så må vi håbe, der er nogen, der joiner os. Så der er 3 personer, der joiner os. Derfor tænker jeg, tryk start game. Og lad os komme ind i det. Okay, så start game. Ja. Aha. Så der er 20 monstre, jeg vil... Jamen, det har vi sagt, den gør. Så... Hvorfor har de 141 liv? Hallo, mate, hjælp mig lige, man. De har 141 liv. Boy. Nej. Det vil jeg ikke være med til. Det er ligesom i, hvad skal man sige, Dungeon Quest. Der får de også meget, meget mere liv, når det er, at de kommer op i højere level. Eller når vi er flere mennesker og sådan noget. Boy, kan vi ikke lige sådan småkaben? Ja, tak, man. Woo. Dø med dig, din... flodhest. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad andet jeg kalder din flodhest med overbid. Prøv lige at se, kæmpe overbid du har, mand. der er en her. Eller, hvad? Hallo? Nå, der er den. Jeg tænkte lige, hvor den sidste, inden jeg troede, det var en af vores. Go. Move it. Så der er nogle ting her. Ja. Boy. Jeg vil så meget gerne have haft de der monetas der. Det fik jeg bare overhovedet ikke. Nej, vi skal lige passe på, at vi ikke dør. Og der er også monetas derovre. Na. Der er ingen, der ser os. Vores monetas. Ja. Nej, jeg vil dø. Hallo. Level up, level 7. Ja tak, man. Der er ikke noget bedre end at være level 7. Skulle lige være i level 8. Hallo. Der er en her, man. Der er en hippo her. Hallo, dø lige med dig. Hvor er det godt, at de bare er inde i murene og alt muligt. Jeg vil gerne... jeg vil gerne have de der monetas. Det er bare i orden. Kan vi vide, om alle de får monetas, når der er nogen? Ved du hvad, lad lige ham der prøve at tage dem. Og så ser vi, om vi får nogle monetas ud af det.
Ja, vi fik sådan, men jeg ved ikke rigtig, om det sådan var for monstrene, vi fik det, eller hvad det var. Dø med dig, mand. Åh, nej, hvor er der mange? Sådan er, ja, vi gør det. Så der er to tilbage, de er lige herover. Hallo, du kan ikke bare stå og kigge, mester, med din krystal. Du er nødt til at gå herover og nakke dem jo. De havde bare 141 liv stykket, mand. Wow. Der er mækket herovre. Det er noget særligt der lige. Ja, okay, det gav mig så kun 10 liv. Hvad skal der ske, mand? Kom der, nak det, mand. Du kan gøre det, mand. Du kan gøre det. Woo! Oh, no. Hallo, I skal lige passe på, at I ikke bliver nakket, ikke også? Bare lige passe på. Nej. Sådan der, ja. Nej. Jeg har jo lige været død i det her, mand. Så er det. Nej. Heller ikke dig, mester. Mester, jeg er kun 37 liv tilbage. Du må faktisk ikke nakke mig. Jeg er hele og alt muligt. Ej, der var et medkit, der lige fløj hen til mig, mand. Nice. Hallo, med. Du... Nej, hold op med at slå mig med en sten, mand. Hvad håber du på? Så her, man prøver bare at slå mig med en sten. Hvad skal der ske? Hey, jeg er med her. Jeg er så meget med. Jeg hjælper alt muligt. Woo! Level 8, mand. Hvis vi er heldige, ikke også? Hvis vi er heldige, så kan vi nå i dagens episode og ligesom at prøve den dungeon, der er bedre. Nej. Så heldig er vi måske heller ikke. Fordi vi er kun level 8 lige nu. Nej. Vi mangler to. Nej. Gud lige slap af, mester. Slap lige af, mand. Den har over 2000 liv. Vi går lige herhen. Tager lige monetas der. Ja. Og går lige herover. Nej, jeg vil have din. Du kan godt droppe din. Nej. Okay, så det er kun dem, der ligesom tager kisen, der får monetas. Gider ikke slap af, mand. Så slapper vi af, mester. Kan du ikke lige nakke den? Åh, nej. Det ser ud som om. Boy. Okay, så ham der King, han er ikke med lige nu. Hallo King, du er nødt til at hjælpe, mand. Vi er lige ved at dø. Boy. Så bosserne er helt klart sværere i det her, end de er i Dungeon Quest, mand. Dø med dig, mand. Nej. Jeg er død. Men vi klarer det. King, han klarer den. Sådan, King. Oj, jeg spurgte. Ja, tak, mand. Jamen, det var slet. Jeg redde verden sammen med de andre. Men de kunne selvfølgelig ikke have gjort det uden mig. Men jeg kunne heller ikke have gjort det uden dem, vel? Nej, det kunne jeg 100% ikke have gjort. Nyt loot! Vi har fået en Leaf Crown. Vi har fået 94 moneter, så har vi fået 15 XP. Det er dog ikke nok. Det er desværre ikke nok, det vi kan nå næste dungeon. Men det er måske næste episode. Men jeg tænker, hvis vi prøver den her endnu en gang. Det er jo lige så godt, ikke også? Det er jo lige så godt. Og en anden ting, jeg også gerne lige vil have tjekket, det er den her Leaf Crown. Knee Health. Hvad? Okay. Sådan er equip. Den er bedre i alt undt hans strength. Men er det godt, eller er det skidt? Jeg tager det som godt. Derfor så tager vi lige farven på, og så sælger vi den her for to. Eller... Ja, lige farven er du 100p bedre, mand. 100p bedre, så er den der. Nice. Og prøv lige at se, hvor en mega oversight våben ham der har, mand. Hvorfor er jeg ikke så et? Men vi er en level 8, og vi er en level 4 inde i den her dungeon her. Det var sådan set ikke mig, der lavede dungeon, fordi jeg kom til at starte min egen, og så var jeg nødt til at rejoin serveren, fordi jeg kan jo ikke klare sig ind alene, vel? Nej, overhovedet ikke. Men slap lige af, der er gode monster her, mand. Hvad skal der ske for det? Boy. Okay, så allerede fra starten af er vi imod en hippo. Det kan vi gøre. Angreb! Lulululululu! Please ikke dø! Jeg vil ikke dø! Jeg vil ikke dø! Hallo! Hjælp mig lige, mates! Vi vil vinde! Ja! Yeah. Woo! Altså, vi vil vinde er rigtig, rigtig godt, man. Prøv lige at overveje. Okay. Yes, jeg skal ikke lide det her. Okay, nu! Go! Boy! Kan jeg vide, om der er en af dem, der er healing? Det gad jeg godt at vide, hvis der var en, der havde healing. Det kunne være rigtig, rigtig... boy. Hej med jer! Det er dejligt at se jer. Vi går lige herned. Jeg tænker, det må være det værd ligesom at samle alle på en gang. Jeg vil ikke dø. Jeg vil faktisk helst ikke dø, mate. Jeg vil helst ikke dø. Det var måske verdens stolteste, det at samle alle. Så holder vi. Så slapper vi helt af, ikke også, mester? 1 og 2 og 3 og 4 og alt muligt. Masser af medkit, man. Hvad skal der ske? Ja, tak. Så vi er bare lige ved at dø der. Kan vi købe noget sådan damage? Det gør så, at vi får mere damage health. Gør så, at vi har ekstra health. Men jeg ved ikke rigtigt, om det er det værd ligesom at købe health for denne dungeon. Nej, fordi det var jo en hel team. Hallo, mester. Dem tager du lige også. Ved du hvad, vi tager dem sammen. Vi er totalt hold on og alt muligt, altså. Jeg vil ønske, at man kunne lukke den her ned. Jeg synes lidt, den er i vejen, den her quest her.
Kom der, dø med dig, gorilla man. Eller, ja, gorilla man. Ja, 100B. Hvis vi går den vej, eller den vej. Okay, hvis I tager den, jeg tager den her vej. Jeg tager ikke samme vej som alle andre, det kan I da godt glemme. Jeg tager den her vej. Åh oh, nej, det er en dårlig idé. Dø med jer, mand. Dø med jer. Bare dø med jer. Bare dø. Nej, dø med. Dø med dig. Dø med dig. Ja tak. Jeg vidste, det var verdens bedste idé, men det var det, jeg har sagt hele vejen igennem. Eller næsten da, ikke også? Gorilla. Nej, gorilla. Det der, det skal I lige stoppe med. Gorilla, stop med det der. Stop. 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 Nej, stop. Hold op. Hold op. Sådan. Åh oh, nej. Okay, så jeg har kun 35 liv tilbage, mand. Dø med dig. Dø med dig. Dø med dig. Dø med dig. Ja tak, mand. Så 27 liv tilbage, og intet med et kit overhovedet. Yes. Jeg ved ikke rigtigt, om man spawner. Om det er en ting. Lad os lige se. Kan man købe sådan en spawn ting? Der er ikke nogen potions, der er aktive. Hvad er den her chance for effekt? Aha, interessant. Men der er i hvert fald ikke nogen aktive lige. Stop mand, stop mand. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Jeg har ikke nok liv til det her, men jeg er total livløs. Ja, det er en ting. Jeg er livløs. Åh oh, nej. Okay, så dem der også skal vi tage. Jamen, kommer ikke lige herover, så jeg kan tage den der kiste der. Åh, oh, hvor er jeg nederen, jeg bare tager lootet. Nej, åh oh, nej, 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 hallo, jeg blev til en istap, mand. Ved du hvad, jeg tager ikke lootet. Jeg tager ikke lootet den her gang. Den her gang, så må de gerne tage det. Jeg har det fint nok til det. Den her gang må de tage det. Så tager jeg bare lootet, ikke også? Ja, så tager jeg bare lootet. Det har jeg det fint med. Åh oh, nej. Okay, så lad os gå herind. Ja. Okay, så der er nogen derovre, der er nogen derovre. Jeg tænker, hvis vi tager dem her først, bare lige små bølger. Ja, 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 nemt. Nemt. Okay, vi fik ikke med det der vindkit der. Ah, men det var rip jo. Dø med dig, din lyn. Nej, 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 nej. Jeg er lige ved at dø. Jeg er lige ved at dø. Nej, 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 jeg er lige ved at dø. Jeg kan ikke tåle mere. Nej, jeg er ved at give op. Jeg kan det ikke mere. Jeg ved ikke rigtigt, om man sådan skal nakke alle. Det tror jeg lidt, man skal. Åh, nej. Bare lige nakke alle dem der. Må jeg tage kisten den her gang? Er det okay, mate? Dø med dig. Sådan. Nice. Woo, lækkert, man. Og vi har allerede 2.433 moneters. Det går jo ekstremt stærkt, jo. Okay, så jeg tror bossen er derinde. Det må jeg nærmest være. Åh, oh, nej, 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 nej. Nej, nej, der er en også, der er død. Nej, prøv lige at se ham. Okay, så er han respawner. Han respawner. Heldigvis, ja. Nej, dø med dig. Dø med dig. Også dø med dig, gorilla. Nej, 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 nej. Jeg vil ikke dø. Okay, vi klarer det. Så kom. Så kom. Hvad ved I, orker? Hvad ved I? I har kæmpe sten og alt muligt. I har jo grammet dybt med de sten, mand. Nej, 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 nej. Gå væk. Gå så væk. Hvorfor skal de ramme? Gå du ikke? Gå du ikke? Hvad der, mand? Ja, jeg vidste. Gorilla-bossen. Uga-puga, eller... ja, ja. Det man nu kalder gorillaen er herinde. Hvad ved du? Åh, oh, nej, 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 nej. Hvad er det, du vil med, hva? Hva? Jeg ved i hvert fald... Åh, oh, nej, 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 nej. Hallo? Jeg, nej. Gå lige væk. Jeg vil bare tage din skatte. Eller din ene skat. I må faktisk gerne på den anden skat. Jeg vil bare have den ene skat. Sådan. Ja. Næh, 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 næh. Dø med dig, mate. Åh, oh, boy. Nej. Dø. Det er svært at undgå dem, man. Prøv lige at overveje det. Næh, dø med dig. Næh, dø med dig. Åh, oh, boy. Hvor har du meget liv? Åh, jeg har kun 3 liv. Nej, jeg er død. Og så bliver det hundeskræmsel, som bare står og kigger sådan. Åh, oh, nej. What? Jeg spawnede lige midt i en. Ej, det er snyd, man. Oh, nej, nej, nej. Ja, vi gør det. Vi gør det. Vi gør det. Vi kan gøre det. Hallo, mester. Mester, få ham lige væk fra mig, man. Nej, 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 nej. Du skal jo gå samme vej som mig, man. Hvad laver du? Sådan der. Og hvem er kongen? Det er Torden. Det er Torden. Skal vi lade dem tage den? De vil gerne få den. Ved du hvad? Tag den, mate. Det er hele jorden. Bare tag den, mate. Jamen, det er hele jorden. Bare tag den. Ah, man kan se, hvor mange liv vi har heroppe. Vi har sådan set 6 liv i alle. Det er måske lidt meget. Så lad os se her. Der er en, der trade. Blue Ember. Den er orange. Jeg kan vide, om den så betyder, at den er rigtig god, eller hvad det gør. Jeg har ingen idé. Blue Ember. Apply this effect to any item. Ja. Nå, nej, så hvis jeg bruger den her, så bruger jeg effekten. Jeg har ikke rigtig lyst til at bruge den på noget nu. Jeg synes, den er rimelig cool, fordi hvis jeg bruger den en gang også, så sker der det, at så...
Næh. Så sker der det, at så kan jeg nok ikke bruge den igen. Så det er en one time use, eller hvad man skal sige. Øj. Så ved jeg ikke rigtigt, har vi noget at sælge? Jeg så ikke, hvad fik vi ellers? Vi fik en spellbook. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, tror jeg. Har vi det? Nej, det har vi ikke rigtig brug for. Okay, så lad os komme op og sælge noget. Vi sælger vores spellbook. Ja tak, Monetos. Og så lad os lige komme herover. Der er stadig kun de samme items. Men det kunne være, at jeg skulle købe noget af det. Men det tænker jeg lidt, at jeg måske vil vente med. Fordi jeg har lidt brug for jeres tips og tricks. Så gutter og gutinder, hvis der er i gang med at se mere af det her, ikke også? Så må I meget gerne skrive det til mig ned i kommentarfeltet. Vi gerne selv prøve det, så er der selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Men udover det, så må I meget gerne smide videoen et like. Fordi jeg tænker lidt, at jeg vil slutte dagens episode her. Det har været en kæmpe stor fornøjelse at underholde jer i dag. Og ja, som sagt, smid et like, smid en kommentar. Og så som det sidste, ikke også? Så husk lige at abonnere på kanalen. Det vil støtte mig og mit manglende hår, som I kan se, jeg mangler på hovedet. I hvert fald, vi ses gutter og gutinder. Bye!